Hej og velkommen til First Aid Online. Det er vores anden video omkring emnet trinvis førstehjælp. Og her i den her video skal vi kigge lidt på, at du råber efter hjælp, og hvordan du kontrollerer vejrtrækning. I vores første video kiggede vi jo på, hvordan du skabte sikkerhed, og hvordan du kontrollerede, om personen var bevidstløs. Men nu skal vi altså råbe om hjælp, og vi skal kontrollere, om personen trækker vejret. Når du har fundet ud af, at personen er bevidstløs, så hvis det bliver nødvendigt, altså hvis du er alene, så råber du efter hjælp. Og grunden til, at du råber efter hjælp, det er jo, at du rigtig gerne vil have, at der kommer nogen og hjælper dig med at tilkalde hjælp, ringe 112, eventuelt hente en hjertestarter, og selvfølgelig hjælpe dig med førstehjælpen. Nu skal du til at kontrollere, om personen trækker vejret. Det første du gør, det er at skabe fri luftveje. Det gør du ved, at du tager en hånd på panden, 2 fingre her på spidsen af hagen, løfter og trækker hovedet tilbage. Nu skal du ned og lytte. Og du lytter og føler og ser i 10 sekunder. Du lytter efter vejrtrækning, om der er 2 normale vejrtrækninger, og du kigger på brystkassen, ser om den hæver sig, og du vil kunne mærke, om der er noget vejrtrækning. I løbet af de her 10 sekunder, der kigger du efter, om brystkassen hæver sig, og du hører efter vejrtrækning. Hvis der er 2 normale vejrtrækninger i løbet af de 10 sekunder, så trækker personen vejret. Nu har du undersøgt, om personen trækker vejret. Det vil sige, at du finder ud af, trækker personen vejret, eller trækker personen ikke vejret. I næste video, der skal vi se, hvad du så gør, hvis personen ikke trækker vejret, og hvis personen trækker vejret. Vi ses.